hedder Mads, og jeg er 19 år, og så har jeg lavet lidt forskelligt. Underviser i dans, og så er der noget skuespil, og sådan lidt af hvert. Og ellers så bor jeg hjemme, som en lille dreng. Du kommer fra et hjem, hvor dine forældre har en danseskole. Men hvad var det, der gjorde, at du begyndte til dans og ikke en anden sport? Jeg har gået til andre sport, men jeg ved ikke lige, hvad der... Det var bare dansen, der trak i mig, tror jeg. Og så er jeg bare vokset op på en danseskole. Min mor har en danseskole, min far han gider slet ikke have noget med dans at gøre. Totalt rytme-mongol, men min mor kan. Så nok derfor. Vi har set dig være med i Isa Steps, men hvad var det, der gjorde, at du meldte dig til at være med i programmet? Det var faktisk ikke... Jeg anede ikke, der var sådan en casting. Men hende Malene, som spiller hovedrollen, hun havde snakket med instruktøren om, at der var nogle drenge ude til en turnering. Og det var så blandt andet mig. Og så kom hun hen og spurgte instruktøren bagefter, om jeg ville komme til en casting. Har du så ikke en historie, som du har oplevet, mens I optog Isa Steps? En historie? Ja. Der er mange historier. Eller sådan en pinlig historie. Nå, pinlig historie. Så er det sådan noget... hvis man bliver ved med at glemme replikkerne, hvis man tager dem 100 gange i træk, det er ikke så sjovt. Også fordi, at der også er et helt hold, der sidder og venter på en og sådan noget. Det er godt være pinligt, men ellers ikke. Så er der en, der hedder Gabriel, ham der spiller Zack, han har slået skid og sådan noget på kameraet og sådan noget. Det er meget sjovt. Hvordan var det så at gå på gaden, sådan efter man har været med i Isa Steps og blive genkendt? Det er jo det, man har sagt ja til, jo. Var det ikke irriterende nogle gange, sådan folk kom over på gaden og sådan noget, man helst bare ville være være jeg kan godt blive lidt irriteret, at folk sådan, ikke bare kommer hen, i stedet for at de skal stå og fnise og sådan noget. Det kan godt være, at det er lidt pinligt, det kan jeg da også godt selv for at huske, for da jeg var mindre, at det der er der en, der kendt. Du er i gang med at uddanne sig som danselærer og dansedommer, men hvad er det fedeste ved at være danselærer? Det er nok at se børnene, hvor glade de er, når de danser. Og unge og voksne også, for den sags skyld. Hvad kigger du så efter, når du er ude som dansedommer, når du skal bedømme danserne? Det er alt muligt. Så er det dansefærdighed og udstråling og stilarter og alt muligt. Der er meget inden for det. Men man skal være god, jo. Hvor ser du dig henne selv om 5 år? Kassemanden nede i Netto eller sådan noget? Ej, jeg ved det ikke. Det er svært at sige. Der sker rigtig meget lige nu, så jeg ved det ikke helt. Jeg er i hvert fald flyttet hjemmefra. Det var ikke så længe. Og så håber jeg på, at jeg har fået nogle flere roller i noget andet. Så du ser dig ikke selv i for eksempel Hollywood eller noget andet som danser dernede? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet? Det er ikke mig. Der er ikke sådan en som Sonny, der gerne vil det. Hvilken råd har du til unge dansere, der drømmer om en dansekarriere? Spring ud i det. Og lad være at være genert. Der er ikke nogen grund til at stå og lalle med det. Så man kan lige så godt danse ud til at starte med.